Reparty Back to the 80's. Så er Danmarks største 80'er-fest tilbage i Aalborg. Påskesøndag den 24. april fester vi i 3 etager på Tiger og Monkey Club i Omfru Anegade. Reparty præsenterer Danband All Stars med solister fra blandt andet det danske Melodi Grand Prix. DJ All Stars, de bedste DJ's fra dengang. 80'er-priser på alle de våde varer. Og så er der gode præmier til de bedst udklædte. Reparty Back to the 80's. Back to the 80's. Køb din billet allerede nu på billetlugen.dk, Læsehesten, Monkey Club eller på Pakhuset i Aalborg.